jeg lige før. Hvornår? Ja, det gjorde du sgu da lige der. Og ved du, det der beviser på? Jeg preparerede din hånd. Nej, ja, du gjorde fandme ikke. Og du skal overhovedet ikke trænge ind i vores lejlighed. Det er helt sikkert. Men lås døren næste gang. Ja, men du går sgu ikke ind i vores lejlighed alligevel, mand. Ved du, og du har brændt vores... Ja. Du har brændt vores post af. Du har brændt vores... Overhovedet ikke. Jo. Bevis det, hvor er det henad. Du skal ikke rive i mig. Hvor er det posttænd? Ja, det er der noget. Jeg har også tændstikkerne ned. Hvor er det henad? Du kan gå ned og se. Jeg har ikke lagt nogen tændstikker på postkassen overhovedet. Jo, du har fandme. Det var dig, der lagde bevis. Du skal ikke slå mig for fanden. Din forpulede kælling, mand. Hvis du gør noget, I vil løbe til gang til. Hvad gør du? Efter du har duflet din her. Ved du hvad? Du skal overhovedet ikke tro mig. Hvorfor signerer du fra mig? Du skal overhovedet ikke tro mig. Jeg er 12 år. Ja, men du kan signere pæst, mand. Du skal ikke slå mig. Jeg har overhovedet ikke rørt. Det har du sgu da lige gjort flere gange.